Hej. For noget tid siden, der fandt jeg den her plade på et loppemarked. Og med det samme, da jeg så den, der faldt jeg for det ret flippede cover. Masser af farver og en kæmpe stor drage og sådan noget. Men blandt andet også den her tipskupon, som er tapet fast op i det ene hjørne. På tipskuponen, der står der: denne tipskupon må aldrig fjernes. Kærlig hilsen, Kirne og Louis, eller Vrøvl. Det som jeg, det gjorde selvfølgelig, at jeg blev nysgerrig, og har faktisk haft sat en større eftersøgning i gang på Facebook. Blandt andet fordi jeg ikke kunne finde noget information om bandet, som for øvrigt hedder Fix. Pladen hedder Fixation. Men også fordi, at da jeg er temmelig nysgerrig, så vil jeg gerne finde ud af historien omkring den her tipskupon. Det har ikke givet nogen resultater sådan rigtigt, hvad angår tipskuponen og historien bag den. Jeg har dog fundet ud af forskellige småting omkring bandet og forskellige andre ting. Nu kan jeg så ikke rigtig styre min nysgerrighed længere, så derfor så har jeg besluttet mig at fjerne tipskuponen, og så må vi se, om der gemmer sig en 1000 kroner bagved, eller om jeg bliver super skuffet. Det skal selvfølgelig lige gøres med lidt forsigtighed. Så jeg vil prøve at fjerne den med den her hobbykniv her. Hvis jeg lige kan få fat herunder. Det kan sgu ikke ret godt det her. Sådan der. Det går ikke så godt. Er I klar? Umiddelbart så gemmer det ikke over andet end en prismærke fra, måske det har været Fona eller Malin eller sådan noget. Men vi skulle næsten lige prøve at have den hele dag. Bum, bum, bum. Der står ikke noget som helst. Skuffelsen er mildest talt voldsom. Men den har siddet der siden 91, er den dateret til. Så det kan vi jo så regne os frem til, at det er hvad år har vi? 2004. Så det er 13 år, den har set den der, uden at blive fjernet. 2004. Har vi 2004? 2014. Ja. Vi har sgu 2014. Du er lidt bagud. Så den har siddet der i, hvor lang tid så sidder der? 60 år? Ja, den har siddet der i 23 år. Det er pænt sent. Men ja, det var det. Så fik jeg da stillet min nysgerrighed. Men tak fordi I kiggede med. Det var en skuffelse. Ha' det godt.